Og her tager mor Charlotte Sørensen i en lille video af Danne i transportkassen. Efter det er, mor lige har været ude og fået vasket både hendes hænder og arme 2 gange på hænderne og 2 gange på sine arme. Så hun nu har både rene hænder og arme. Og så vil hun lige vise, hvor sød Danne er. Og for første gang kommet i den store transportkasse samtidig. Og det var da en virkelig succes for både Danne og Rie, kan I se. Ja, så det er da fremtiden, vi skal gøre det, ikke godt, Danne og Rie? Det er det, ja, det er det nemlig. Ja. Så, men nu skal vi jo i gang med at have gjort buret rent. Fugleburet også til jer, ikke? Så I ikke skal være i transportkassen hele tiden. Så I kan komme over i fugleburet igen, når det er færdigt. Så det går vi i gang med nu, ja. Ja. Det gør vi. Skal mor lige have fundet sin indgangshandsker og have dem på. Og så kommer vi i gang og gøre fugleburet rent. Der ser vi Dan. Hej Dan. Hej Dan. Hej Dan. Hej Dan. Hej Dan. Hej Dan. Ja, hej Dan. Hej Rie. Hej Rie.